sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Og i dag skal vi spille det her spil Ice Cream Shop. I sidste video spillede vi, jeg ved egentlig ikke, hvad det var, sådan et spil, hvor vi skulle flygte fra, jeg ved ikke, hvad vi skulle flygte fra, men husk at smide et like dernede, og en kommentar, om hvis I vil, subscribe. Vi går efter 20 lige nu, og det går faktisk meget stærkt, synes jeg. Men ja, lad os bare starte. Jeg er blevet længere siden sidst, det ved jeg ikke hvorfor. Jeg er ikke lige så høj som ham. Jeg begynder bare. Kan man hoppe op på siden? Det kunne man ikke. Vi tænkte, at man kunne hoppe over og over og over. Det ville være lidt problem der. Vi må tage den svære. Ej, mit ben stod. Ej, okay, i sidste video. Ej, jeg skulle have landet der. Høvha. Ellers var det noget af en oplevelse, hva'? Hop. Hop, hop. Det er nok senere. Kan I huske de der to venner? Jeg skal nok bruge for. De to venner, som jeg sagde, som var der i sidste video. Det er faktisk dem, der er herinde. De har nærmest de samme navn, synes jeg. Jeg tror ikke, vi må røre skærene. Men jeg kan i hvert fald høre der er nogen, der dør. Og der kom det ny herinde. Speed run! Er det broccoli i his? Jeg ved ikke, hvor godt broccoli smager, men jeg ved godt, hvordan den... Og jeg troede lige... man kan heller ikke vinde i det her spil. Hvad er det der? Jeg aner ikke, hvad den hedder. Man starter med P og slutter med K. Og så kommer lige nogle tal. Skriv ned i kommentaren, hvis I vil have at spille noget andet end Obbies. I sidste video, der hørte I, hvad for nogle spil jeg havde. Kunne I lige sige, om det var nogle af dem, I ville høre? Men se mig spille. Jeg er jo ret pro til at spille nye spil. Hvad? Så I også, jeg er for høj. Jeg er for høj. Hvad? Hvad sker der? For det første må man hoppe på isen. Nej, det kan man ikke. Og for det andet, hvorfor falder jeg ned derovre? Jeg kan snyde. Hop, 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 hop. Men hvis jeg dør, jeg er tilbage. Yay! Vi vandt! Nej, jeg skal nok spille det rigtigt. Der er en masse ting, vi ikke har set endnu. Der bliver denne video med nok 4 minutter lang nærmest.
Gå det sgu være. Men de har klaret den. Jeg hvis man gør det sådan her. Og jeg tror endda, de spiller. Prøv lige noget. Okay, man kunne ikke. Jeg kan røre chokoladen. Godt. Der er musik udenfor. Så prøver jeg med ham her. Han er altid god. Yes, det var fordi jeg var for høj. Jeg er sikker på. Jeg kan godt lide at være ham firkantmand. Jeg er speedrunner. Ej, nu har jeg lyst til is. Skriv lige i kommentaren, hvis I godt kan lide is. Det er den, der sker. Det er nok den, der sker. Jeg gættede rigtigt. Jeg havde den der ding-ding lyd. Forfærdelig. Savner ikke. Lyden. Jeg kan ikke lide den her. Altså den her lyd. Jeg kunne bedre lide den der eller lyd, som mange savner. Mange der har spillet Roblox i over et år nærmest. Det er nok bare. Hvad? Men og det vidste jeg altså ikke. Nej. Men så prøver jeg hap. Jeg hoppede over det. Broccolis. Eller så er det æbleis. Bum badum bum badum bum badum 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 bum badum badum badum. Spil altså. Jeg stod der. Jeg tror, der var et af mit hår, der var for lange. Altså, jeg står imellem dem. Okay, I kan jo bare spole frem. Jeg tror, det kommer til at tage. Det gjorde det ikke. Jeg er sej. Jeg er cool. Okay, nu er det noget sammen. Jeg tror, jeg lavede sådan lidt et løb om, hvem der er hurtigst måske. Altså, dengang vi kom, så var det kun os 3. Nu er der 1, 2, 3. 3 andre. Altså, jeg hader, når det her sker. Og det sker nærmest hver anden gang, jeg dør. Og husk at hente nogle is. Nu hvor vi spiller Ice Cream. Oppi. Og jeg er jo stadigvæk ved at lære at læse engelsk. Så jeg kan ikke helt læse alt. Men må man ikke røre dem? Jeg begyndte at forstå meget i. Men jeg er ikke så god til at læse og skrive det endnu. Men det kommer jo. Jeg tror, nogen af jer har. Ikke alle, men nogen af jer har lært at læse fuld engelsk. Og skriv lige ned i kommentaren, hvis I gider. Og hvis der ikke står kommentarer slået fra flere oplysninger her. Find flere oplysninger. Få flere oplysninger her. Eller et andet. Det er mig og min far stuklet meget med. Men nu spiller vi Ice Cream. Spillet. De der Ice Cream. Kan altså de komme over det hele. Ej, jeg føler, at de har stjålet noget fra det andet spil. Føler I ikke også det? Det har de.
Ja, så er det bare de samme. Nå, nu er vi kun 2. Og vi er langt væk fra hinanden, så vi kan ikke gerne følges. Skriv, hvis I også har en YouTube-kanal. Og skriv også, hvis I... Ej. Det er fuldstændig det samme, det her. Som det andet spil. Skriv lige, det er bare lige dem, der er omvendt. Skriv lige nede i kommentaren, hvis I også synes, det er det samme. Kan vi se sikkert ind i en eller anden mand, eller sådan noget. Ej, det er kan vi hoppe derover? Det er fuldstændig det samme. Jeg er også for høj. Nå. Og skriv, hvis jeg skal lave nogle videoer. Nogle flere shorts-videoer. Og sådan der om dem der, hvor jeg snakker. Altså, jeg har en Bob og Laura starter i skole. Så kan jeg jo skrive nogle forslag. Altså, første gang min far så Bobs hår, han var færdig at grine. Okay. Hop. Jeg havde ikke set, at der var sådan en blæs. Hvis jeg havde set det, ville jeg have fryst. Jeg kan ikke finde ud af det her. Møg altså. Og hende der et eller andet. Hende der. Hun Mamma i Matteo. Mammi Matteo. Jeg tror også hun prøver sådan at... Jeg tror heller ikke hun kan udtale mit navn. Ej, måske kan hun godt. Nøj, jeg svindler. Jeg burde til Super Ponypigen. Men den her konto, den blev lavet før min kanal overhovedet kom ud. Hende der er Marguerite, eller hvad hun hedder. Ja, stjålet så meget fra den anden oppe. Og forresten, I kan jo gå ind og se den. Hvis I gider selvfølgelig. Ja, vi skal lige prøve den her. Okay, hvis jeg lige går højt op i luften. Og det samme skete også for ham der. Og så jeg hopper. Den lige til den sidste. Det er ligesom Elsa, der bare hopper. Ud kommer der sne under hende. Hej Marguerite Theo. Jeg tror det er en Theo Marguerite. Jeg aner ikke, hvad en Theo Marguerite er. Men du har også gennemført den, selvom det står du ned til level 11. Altså, Theo, hvis du dør, så kommer du tilbage til 11. Hvorfor skal min afslutning egentlig også være så lange altid? I kan bare skrive, hvis de skal være kortere. Nå. Jeg vil bare sige tusind tak for, at I vil se med. Husk at gå ned og smid et like. Det er dernede. Og husk at abonnere. Og det er den anden video. Der glemte jeg sådan lidt at sige sådan rigtig farvel. Og det vil jeg sådan bare sådan klage over. Fordi jeg troede, at de videoerne kunne hænge sammen. Det kunne de ikke. Så jeg vil bare sige hej. Husk at abonnere. Vi er ved at ramme 20 abonnenter. Og så vil jeg blive rigtig glad.
når vi rammer 20. Når vi rammer 20. Hør godt efter. Nej. Når vi rammer 20, så sker der ikke noget. Men i næste video, det bliver... Ja, i næste uge er jeg hjemme med min mor, så der kan jeg ikke. Så om 2 uger, om lørdagen, kommer der... Der kommer ny. Merle Ries 2012. Det er en... Ikke mere det. Jeg vil bare sige... tak fordi I var med. Hej. Og ned og smid et like. Ja. Og håber I vil se med. Og spise nogle is, det er psykovarmt. Måske lige hvad jeg er lige nu. Måske lige der, hvor du er lige nu. Og jeg vil bare sige... Hej. Ha' en god dag.